Hej alle sammen, og velkommen til 30. episode af FootDraft. Det kan godt være, hvor mange episoder. Jeg sagde det også ved 25 episoder, men nu er vi helt oppe på 30. Det er ikke så lidt endda. Jeg har brugt en del draft og sådan, men rigeligt med coins tilbage, og fået fat i nogle flere FIFA points til flere drafts, så lad os da bare komme i gang. Og ud af de informationer, tror jeg, jeg prøver lidt anderledes valg. Nej, ikke voldsomt anderledes, lidt smule. 4-4-2 balance giver to defensive midtbanespillere og kanter og to angribere. Ikke så ofte spiller 4-4-2, men i gang jeg har gjort det, har det faktisk været okay. Så lad os da prøve at se, om jeg kan finde ud af det. Kaptajnerne bliver også helt udmærket. Jeg tror, det vi går med, bliver Messi på højre kant. Stor fan af hans normale kort. Det plejer at spille absolut fremragende for mig. Så det tror jeg, synes, vi går med. Selvom Blom og selv var skum, så er det stadig kun en forsvarsspiller, der er mere til at få de gode angriber, hvis jeg kan få det. Lad os gå direkte ud på bænken og se, om vi ikke kan få nogle store spillere, der kan passe ind sammen med resten. Defensive midten der. Så får vi Di Maria som man of the match kort. Det kan være, at vi ser, om vi kan få nogle PSG-spillere eller lignende. Selvom han spiller samme side som Messi, så kan vi nok finde ud af en eller anden løsning på det også. Lad os gå ind på holdet og tage de spillere, der er der. Første angriber bliver ikke så dårlig. Vi kan få Griezmann, hvilket er helt okay. Vi kan få TV, som faktisk skulle være meget sjovt. Det er ikke godt, at vi skal prøve det. Korttækkenet har brugt meget i år, og ved siden af ham kan vi heldigvis gøre det okay med også at få Higuaín ind. Eller vi kan få Benzema. Ja, vi går Benzema ind i mødningskort i år. Længere godt nok ikke med Matheus, men sådan bliver det. Venstre kant, kan vi få Ronaldo? Det gør vi ikke. Vi tager en sådan set, det er et stærkt link til Benzema. Højre bak, kan vi få noget, der passer ind? Det kan vi godt. Og den anden centrale bak. Vi skal få Mustafi, det er sådan set fint. Anderledes hold det her, det kunne godt have været bedre. Det er udmærket, men det er ikke fremragende i forhold til, hvad jeg prøver at bygge godt nok. Så kommer der måske noget godt, det gør der. Så skal vi lige tænke os en lille smule om. Det burde bare være Ronaldo og det åbenlyse valg. Og det bliver det jo også for Alexandro. Ja, det bliver Ronaldo. 94 Ronaldo. For lov at spille venstre kant, og vi har så godt som full chemistry. Vi kan få Pogba. Det er sådan, han ikke linker med resten. Ja, hold ham til at se sådan her ud. Det giver 100 chemistry, 85 rated. Egentlig ikke lidt anderledes hold, men ikke meget. Det vil være synd at sige. Det eneste, der er anderledes ved det, er, at jeg har fået flettet Biglia og Tevez ind. Udover det er det fulde ligahold med Messi, Ronaldo, 94 hver sin kant. Benzema, en sådan sige, udmærket forsvar. Det er blevet sådan semi-højt rated, og Kjellar Navas i mål. På bænken har jeg lige en man of the match, Di Maria, som kunne bruges. Det håber jeg lidt, jeg kan. Det skal jeg nok helt sikkert få plads til ham. Som indskifter ud over det er nogle okay spillere, Pogba og sådan en god midtbanemand, hvis jeg mangler en derinde. Og ja, første kamp bliver mod et 85 rated hold, 4-3-2-1 med Hero Messi, og så er det inform Caicedo og normalt Nolito. Udover det inform Bruno Godin, og hvad han hedder ham, højre børn, det kan jeg helt huske. Bofia, Laporta, Marcelo, Rakitic, Modric, det er et fint hold. Messi, spil den igennem, Tevez første skud og mål, så er han en god start, 500 gået. Lille afdring på tværs af banen, og Messi kommer ret fri til at spille Tevez, endnu mere fri, og det giver et rimelig nemt mål. Tevez bruger der for en fremragende angriber, hele hans forsvar løber frem der, det er også dumt lavet. Rundt om stille og roligt finesse ned i hjørnet, det er fint lavet. Der er offside, hvis du... Messi kommer godt igennem 1-1. Hold da op, det var nogle hurtige træk, jeg er også klar over det, den 95 rated. Jeg troede faktisk lige ikke helt, at han kunne bare kunne springe igennem på den måde, men det gjorde han. Hold op, jeg kommer slet for langt frem, ligesom han gjorde før. Hopper lige hen over tacklingen fra Pepe og sparker den stille og roligt ind. Messi sætter sine direkte modstandere et par gange endda. Et skud mere, der scorer ikke på og hætter ind i anden gang. Godt lavet, men det er. Det er Biglia måske? En af de eneste, jeg kan genkende på holdet, så det er sikkert Biglia. Ja, det er det også. Udmærket spillet. Ikke særlig godt taklet. Og igen. 2-2, 18 minutter er gået. Det er fuldstændig sindssygt. Det er alle skud indtil videre er blevet mål. Det er jo latterligt. Nå. Hold da op, mand. Det er da helt vildt måde at spille på. Ej, det virker godt. Nu lige at tog næste skud forbi, heldigvis. Så er der også brændt nogle chancer. Nogensinde at se det. Nej. Igen. Score ikke. Igen, så var det direkte tilbage. Til en halv saksespark på kanten af feltet. Messi. 3-2. Det var en forfærdelig kamp, hold da op. Hvis jeg ikke vinder den her, det er godt nok skidt. Han har haft 4 skud nu. 3 mål. Philippe Luis, der er hjørnesparket, der ligger ned i feltet. Død. Ronaldo. Nej.
Det er jo vanvittigt taget af Rufier. Lopbold, Benzema. Prik nu forbi ham, det er så latterligt. Du har taget det værste brøring. Messi får den foræret, der bliver bare sparket forbi alt. Pistuel vender den heldigvis tilbage igen. Di Maria går ind i feltet, skyder, scorer ikke fra, ja, 4 meter eller sådan noget. Ingen gang. Røg så fri, ja, må det ikke han skyder, eller hvad? Jo, det gør han, og der bliver også scoret til 4-2. Det er hans første chance i den her leg, tror jeg. Jeg rydder første runde, det har jeg ikke gjort i mega lang tid. Færdig taber 4-2 ud af første runde. 4-4-2 med to defensive runder, den dårligste formation, jeg længe har prøvet. Der er ingenting fremad, der er heller ikke rigtig noget tilbage. Endte med at skifte Pogba ind for at få noget fremad. Det gav da et lille smule mere, men stadig ikke overhovedet nok til at score. Wow. Det var sindssygt. Rufier er forårskamp og spiller hans målmand. Sjovt nok. Det kan ikke undre nogen. Hold da op. Men sidste to gange har jeg også fået anden runde, så det er sådan set bare gået ned og bakke i lang tid lige nu. Et par halvdårlige pakker, lad os da bare få dem åbnet i skørtet, hvad der er i dem, medmindre det er noget godt, men det plejer det ikke at være. Det gider jeg i hvert fald ikke af. Ja, videre. Vi får... Ja, der er noget, ikke noget værre. Kan det blive bare lidt bedre? Jeg tvivler på det. Det bliver ikke sjældent, det bliver Vieto. Det bliver faktisk en sjældent, men rigtig dårlig en slags. Ja, vi tager lidt en enkelt divisionskamp. Det er, som jeg har gjort før for, i hvert fald jeg, 15 episoder siden, hvor jeg... eller mere, hvor jeg prøvede at rydde i første runde. Det er heldigvis længe siden. Lad os da bare lige gøre det til en ting, at jeg spiller en enkelt divisionskamp. Som selvfølgelig ellers normalt vil være det, der med i vejen til første division. Men bare lige for at få en kamp af vejen, sådan at episode ikke foregår i løbet af 5 minutter, så er den færdig. Det er der ikke nogen, der gider at se alligevel. Så lad os da lige få en ekstra kamp ind. Det bliver med Premier League-holdet. Da lige får en enkelt kamp i fjerde division, så jeg kan få mig en sejr. Hvis I følger med i begge serier, er det selvfølgelig noget værd. Ellers skal I være velkommen til at hoppe videoen, hvis I ikke har lyst til at se divisionskamp. Jeg er kun interesseret i draft. Der kommer en ny draft-video igen næste uge, som der selvfølgelig vil gøre. Første kamp, eller ja. Ja, okay, fjerde divisionskamp mod 12 hold ud over lige to spillere. Det ligner jo sådan set bare noget Bundesliga. Men nogle halvdårlige spillere, forhåbentligvis. De er sikkert gode alligevel. Det bliver sikkert en halvsvær kamp. Klik sige med indlægget. Ligger fint. Hætter til den af. Kan de her samle op? Langs skud samle op? Nej. Hvad? Okay, der må sådan. Det kan simpelthen ikke passe, at jeg skulle være så uheldig i dag lige nu. Er det Hazard, der scorer den? Det tror jeg, det er. Bliver pillet ud fra stregen en gang, og heldigvis får han direkte tilbage. Det er meget heldigt. Så ind på stregen igen. Den her gang når den over, inden målmanden også samler den op, da han står ind midt i målet. God bold op til Hazard. Ind i banen. Skrot tilbage i Costa. Og hvad sker der for den målmand der? Var han ikke 68 rated? Han har lige nu hævet sådan 2 eller 300% redninger op. Det er jo vanvittigt. Ind igen, skyder, scorer, sådan. 2-0 efter 8 minutter. Costa med målet den her gang. Han brændte en gigantisk chance for hvad? 30 sekunder siden. Nej. Chance ellers til ham. Det bliver det ikke til. Og så alligevel skyder og scorer på hans første chance. Så går min dag. 16 minutter gået 2-1. Det minder lidt om den kamp lige før. Der er to meget hurtige mål for mig, og så begynder folk at komme ret hurtigt tilbage igen. Eller sidste kamp var mere sådan frem og tilbage, men... Ja. Ja, den kunne gå ind. Det gjorde den ikke. Der er været med at pille nogle bolde ud fra den streg i dag. Kalu. Sendt på dybden. Skyder og scorer ikke i første omgang. Scorer heller ikke i anden. Der er en lille smule heldig, men det er så også hans anden chance i kampen. Ja, færdig. Vinder 2-1 heldigvis da. Mod et sølvhold. Glæder mig til at se, hvor godt det hold er, fordi at spillet er vanvittigt. Altså, væsentligt hurtigere end nogle af mine spillere. Og fitness på mine spillere forsvandt fuldstændig af den her leg. Både Hazard og Özil kunne ikke tage en dribling mere, næsten hele anden halvleg. Men vi vinder der alligevel på de to hurtige mål. Og som man nok kan se, han ender med at få 3 chancer i kampen. Og 2 af dem endda, altså det var 1 dobbelt chance, jeg nok også så. Og altså alle sammen mål. Altså, jeg har 10 skudsmål, scorer 2. Det er ikke min dag, jeg vinder heldigvis den her, det er meget rart. Så har vi 3 point i 4. division. Men ja, tak fordi du med. Husk at smide et like for en ny episode. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Det plejer at gå meget godt i draften. Jeg havde en periode, hvor jeg næsten nåede til 4. kamp 5 gange træk. Lige nu rører jeg ud i næsten de første 2 runder, de sidste 3 gange træk. Hvilket er voldsomt irriterende, men det er svært at gøre noget ved. Så kan det gå en gang imellem, man er ikke altid lige heldig eller lige god for den sags skyld. Husk endelig også at abonnere på kanalen for at få med de her 2 serier. Draften kommer forhåbentlig til at gå bedre i løbet af ikke så længe. Og så ses vi ellers i næste video.